Så er vi i gang igen. Ja, hallo mand. Goddag. Og undskyld for den korte episode sidste gang. Ja, det er mig, der ikke har nok plads på min computer. Undskyld. Jeg skal geninstallere min computer og have en ekstern harddisk. Nå, skal vi sove? Ja, det kan vi lige så godt. Lægger inderst. Og hvad man, jeg er OP. Overpowered. Hey, vil du have noget bacon? Her. Bacon. Stop så med det der. Det lyder som Emil, mand. Ja, han siger altid. Og der du har det fra, eller hvad? Jeg skulle aldrig sagt det. Du har tit gjort det. Det må de like, hvis de har hørt dig gøre det. Ja, hallo, I skal like videoen, hvis jeg har gjort det. Og hvis jeg ikke har gjort det, så skal jeg også like videoen. Hvad fanden? Skulle du ikke stoppe Jeg hørte lige vores weed. Og det har jeg lige gjort. Men der er en masse. Eller en masse, det er der jo ikke noget. Men altså. Ja, okay. Du ved, hvad jeg mener. Ja. Okay, for helvede, jeg har nogle idioter, der hele tiden spammer på Skype. Seriøst stress. Hvad er nu det her? Okay, Lukas. Telefon fik med børntelefon. Skal vi til nether? Skal vi i minen? Jeg går til nether. Kom så. Shit. Skal vi til nether? Ja, kom. Go! Lad være. Gå ud igen. Kom så. Må jeg ikke lige gå op og lave en diamantsværd? Jo. Hvordan det er, jeg brug for dernede. Hej. Lukas Nielsen, nej. Du ser jo stressende at høre på. Er jeg stressende at høre på? Ja, altid. Er jeg stressende at høre på? Altid. For helvede, G. Pas på, der kommer copyright, nej. Jeg har brug for en stik, G. En stik, der er en masse ovenpå. Er det det? Nej, jeg har nok her. Det er i orden. Swap that nigger. Nå, kom, så går vi. Vi skal også lige have mamme. Masser af mamme. Jeg har 3. Whoopty.com. Giver du lige, flækker du dem der midt over? Hvad for noget? Flækker du det midt over, dem er der? Ja, selvfølgelig. Ej, jeg tager det sgu bare det hele selv. Nå, jeg går herned til. Ja, jeg venter lige på de sidste 4 stykker er færdige. Jeg har så meget lyst til en cola lige nu. Det var helt sindssygt. Hvor er vores græskar egentlig henne? Er vi græske? Ja, kan du huske det? Er vi græske? Kan du huske dem, der lagde sne? Jo, hvad med dem? Ja, hvor er de henne? De er nok forsvundet efter opdateringen. Damn. Vi spiller jo 1,2,3 nu. Fint skal det være. Fint skal det være, lort af det. Fint. Hey G, her. Fint skal det være. Okay, go for it. Gå nu væk med det pis. Jeg kommer først. Et lille skridt for æberne, men et stort skridt for menneskeheden. Ej, det er jeg sgu ikke. Okay, Shit! Jeg troede lidt, det var et hul. Det var der også. Nej, jeg troede, det var sådan en gigantisk mega motherfucker stort et. Ja, det er her, vi skal ned. Kom. Øj! Okay, her skal vi ikke ned. Det kan godt være, at jeg lige rører ud lige nu. Jeg har røget lige med min ledning. Okay, nu rører jeg ikke ud. Fint nok. Vi skal ikke den vej. Hvorfor kører jeg med 60 frames? Det var da helt sindssygt. Hvorfor lagger jeg med 60 frames? Med 60 frames? Oh shit. Hvad? Oh god, der er langt ned der. Altså, jeg tror vi skal opad. Jeg kan ikke huske, hvad for en vej vi tog sidst. Nej, det kan jeg heller ikke. Shit. Faldt ned. Faldt du ned, hvor er du? Ja. Hvor er du? Nej. Det var her, vi kom fra sidst. Vi skal den her vej. Jeg kommer. Ad. Hvor gik... Nå kæft. Hvor gik du hen? Jeg er lige her bag dig, mand. Du skal ikke gå opad, vel? Kom ned igen i det hul, du faldt ned i. Hernede for helvede. Ja. Og lad mig bruge din diamond pickaxe. Vi har igen. Ja. Tak. Jeg kan huske den der, jeg lavede der. Den er pæn, ikke? Den er rigtig pæn. Ja, tak. Skal vi over til dem der psykopater igen? Ja. Damn. Hvor er den? Der er en gris dernede. Det skal vi ikke. Vi skal den her. Rolig.
Væk med dig. Væk. Jeg har lyst til at smadre den. Skal vi smadre den? Hvad er sådan en? Den der. Kæft, den bøvser, mand. Smadre det lort, mand. Væk. Har du færdig det her? Det er mit sted. Like. Ja. Like a boss. Like a boss. Like a boss. Like. Like. Nej. Jo. Bend mig væk. Oh shit, gå væk. Oh shit. Vi skal finde det der fucking lortested der igen. Hvor fanden var det henne? Nå, vi kom herinde fra, kan jeg huske nu. Jeg kan huske det hele. Som var det i går. Nej, det kan jeg ikke. Vi hoppede herop, gjorde vi ikke? Vi var på en eller anden måde kommet derned. Vi skal derned. Det er ikke der. Jo, der. Nej, der var en trap, Lukas. Kan du huske det? Nej. Sådan en planke, vi gik ud af. Jo, men det er langt væk herfra. Nej, okay. Prøv lige at gå tilbage igen. Okay, jeg er lige bag dig. Okay, vi skal tilbage til huset. Hvad skal vi tilbage til? Huset. Huset? Ja. Hvad skal vi i huset? Nej, vi skal tilbage der, hvor vi lige kom fra før. Okay. Hvad fanden var det nu her? Jeg render rundt med en boner på mig. Ja, okay, så skal vi... Jeg har det som om, jeg har det helvedes til. Jeg tror, vi skal ned her, Lukas. Hvor? Kan det godt passe, vi skal ned her? Au, der var vi sgu ned lige før. Fedt, mand! Spæ! Nå, det kan jeg sgu ikke lige finde. Jeg er lige i gang med at skaffe os noget nasty stof. Far, kom nu. Hallo, jeg har fundet det, bitch. Hvor er du? Jeg har fundet det. Jeg tror så ikke, jeg har lige fundet nogle grise. Bacon. Undskyld for det, men jeg har sgu ikke... Jo, jeg har det fint nok, men jeg er sgu lidt for træt. Men jeg er sgu fint, jeg laver lige en vej til dig, så du kan komme op. Jeg TP'er jo bare. Hvad? Nej, lad være med det. Nej. Elite Minecraft er kommet. Jamen, jeg kan ikke vende tilbage herfra, tror jeg. Kan du ikke? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg kunne sådan zigzag og alt muligt. Ja, det var ret dumt måske. Du kan jo ikke TP dig mellem andre verdener, din idiot. Jo. Nej. Men tror du godt, du kan gøre sådan? Men så er det i hvert fald noget, de har fikset. Ja, det er du faktisk ret i. Kan du så ikke lige hurtigt gå ud derfra? Man, jeg har lige fundet det, og så skal jeg gå hele vejen tilbage. Fuck dig. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan finde portalen igen. Og deroppe, jeg faldt ned, så jeg skal bare derop. Det er fint. Der. Hallo, på grund af de har fikset ladders, ikke? Så prøv lige at tænke på, hvor mange... hvad det hedder? Hvad fanden laver du? Prøv at tænke på, hvor mange puzzle maps, der er ødelagt på grund af det. Skal jeg TP? Jeg kan ikke komme op, vel? Det er jo ikke lige det nemmeste på det her fucking sted. Hvor fanden er jeg? Shit, det var til på at falde ned. Undskyld for, hvis I nok ikke kan se noget. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne, for helvede. Nu har vi et problem. Er det forstået? Ja. Er der en fakkel derovre? Nej, det er sgu ikke en fakkel. Jeg skal finde den der fucking træting igen. Eller... Ah! Fuck, det var tæt på at falde ned igen, mand. Og det var nede i lava, det havde jeg ikke så kørt ud. Hey, jeg har fundet vores hus. Har du? Så skal jeg bare komme ned igen på en eller anden måde. Au! For helvede, det gjorde ondt. Kan du ikke komme ned til mig? Fuck. Jo, jeg har bare lige nogle grise i små stykker. Oh my god, gå nu væk. Væk. Jeg kan ikke finde tilbage herfra.
Jeg ved ikke, hvor jeg er. Og jeg kunne finde tilbage herfra. Jamen, så må du også kunne finde tilbage herfra. Skal jeg bare komme tilbage til portalen? Ja, du skal bare ikke warp dig til, man. Og TP for helvede. Jeg har været på McDonald's i dag. Okay. Hvad fik du så at spise? Nuggets. Plus en cheeseburger. Nå, det smager godt. Og så sådan en ordentlig stor, fed coke. Det er sgu heller ikke så skidt igen. Nej. Det er ikke så ringe da. Der var en, der skrev på en kommentar på en af mine videoer. Jeg har Asus, ikke? Jo. Jeg troede der stod, hej, jeg har anus. Er det okay, jeg er lige i gang med at skaffe sådan noget nasty stof? Yeah. Nå. Vi kan ikke finde det, må vi sige. Bare nak lortet, mand. De skal ikke tro, de er noget, mand. Okay, jeg laver det allerede til glowstone nu, ikke i vent. Sådan der, jeg har 5 glowstone nu. Hvor fanden var det, vi hoppede ned, mand? Jeg kan ikke huske det. Jeg har 3 glowstone. Jeg har 5. Og vi ikke noget, vi kunne bruge til noget. Vi kom herfra, jeg kan huske det. Jeg vil garanteret fortryde det her. Du hopper sgu ikke ned der. Fordi vi kunne finde... Lukas? Jeg kommer. What have you gang i? Jeg prøvede at se, om jeg kunne hoppe derned. Ja, det gik ikke så godt. Ej, det kan man nok se. Altid mig, der dør ved at ramme jorden for hårdt. Nå, men hvad skal vi så? Hvis vi Jeg skal lige have mine ting. Hvis du skaffer dem, så går jeg hen i mine, skal det, eller hvad? Eller kan du så ikke give mig en pickaxe? Så kan jeg lige grave mig hjem i hvert fald. Tak. Hvad skal jeg gå ud og finde mad, eller hvad skal jeg? Jeg skal finde en slab i hår. Eller skal jeg gå ned i minen? Find noget mere mad. Det er vi brug for. Okay. Man har brug for nogle chill-episoder en gang imellem. Slask, mand. Enig. Ja. Jeg fandt lige alt mit lort. Okay, jeg fandt alt mit armor, det er det vigtigste. Ej, jeg skal kraftedeme også mit diamantsværd, der er det. Jeg skal lige sætte det hele på plads igen. Hvem fanden tror jeg er, siden jeg kan ramme den? Hallo, kommer du ikke ned til mig? Vi skal jo finde det der sted. Vi kunne ikke finde det, kunne vi? Nej, men jeg er jo kommet herned nu i det der hul. Jo, hvis du leder, så prøver jeg at skaffe noget mad, mens... Okay. Det er bare rimelig farligt, når jeg er nede alene. Du kender mig jo godt. Nemlig... Hvis jeg dør ikke, så er det din skyld. Nej. Okay, jeg er rimelig overflødet. Au! Au! Dør du nu? Ja, det håber jeg ikke. Hvis jeg ser, du dør ikke, så slår jeg dig ihjel. Ah! En dårlig joke, ikke? Hey. Hvorfor er det, jeg ikke kan se noget med min vinterdistance dernede med? Det er vores lejrebål. Kom så. Vi har lejrebål her. Jeg kan godt lide at have... Nej, det er vores lejrebål. Vi har lejrebål her. Så. Skal du se mig moonwalk? Vi skal altså op igen. Skal du se mig moonwalk? Nej. Ingen kommentar. Vi kan bare sige, det var den episode. Allerede? Allerede, mand. Jeg tror, den var et kvarter eller sådan noget. 10 minutter. Allerede? Jeg kan ikke finde rundt i det her hul om Og så graver vi os ned igen og sover. Eller det kan vi hører ikke stå forbi.
Eller vi skal lige over på den anden side. Vi skal lige over i den der hule derovre. Okay? Ja, okay, det er et deal. Okay, nu tager jeg en kæmpe chance. Kan du se nogle af de der gardens? Ja, lige der. Hvis jeg dør nu, ikke? Ja. Tag den der. Au. Væk. Tag den her. Og tag mit udstyr. Og tag min bøffer. Man skal alt. Au. Nej. Fuck. Væk. Nej. Hjælp. Hjælp. Fuck, den syg hovedet. Her. Tag min ting. Bag dig. Sammen, mens de springer. Okay, ja. Okay. Fuck. Gå du væk. Jeg skal... Okay, tag alt det her. Shit, den syg hovedet. Tag det der. Åh! Gå du væk. Giv mig min nether rack ting. Okay, mere for helvede. Meget kommer på det. Godt. Kom så, jeg holder dem væk. Okay, væk. Jeg dør. Nej. Hvad? Jeg dør. Nej, fyr. Hvor mange liv? Nej, gå væk. 4. Slå den lort. Har du 4 liv? Gem dig. Eller vent lige, vi gemmer os lige. Du skal lige give mig noget mere nether rack. Jeg skal have noget mere. Giv mig lige noget mere nether rack. Giv mig alt hvad du har af nether rack. Okay, det er nok, kom. Eller ja, jeg går bare. Jeg går sgu. Okay. Rush. Skal jeg join dig? Nej, lad være med det. Du har alting. Jeg gemmer bare han. Gå da væk. Det er så intens det her. Jeg er kraftedeme over. Sådan. Åh, Ja. jeg TP'er lige. Ja, det bliver du nødt til. Du kan ikke komme forbi det derovre. Fanden laver jeg. TP, Mars. Godt gå væk, mand. Jeg tror det er fordi jeg ikke er op. Nå jo, det kunne være en idé. Nej! Jeg kommer altså lige ned igen, okay? Og så TP'er jeg mig til dig, og så tager vi begge to rush. Det sker, så bare det der. Okay? Ja. Rush jer begge to, okay? Skynd dig. Jeg er på vej ned. TP Minecraft. The to Master Fat Man 1990. Okay, hvor er jeg? Okay, følg mig, go! Hvor er vi? Okay, der, kom så, go! Løb! Run for it, bitch. Løb for satan! Ej, den er sprunget i luften! Tag chancen og løb! Shit, man. Løb! Jeg er over. Shit, man, det var vildt det der. Det er så mega vildt ud det der, det er vildt. Er du over? Ja. Hvor er du? Bag dig. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan ikke se dig. Jeg er lige bag dig, man. Det er fordi, der er ild i mig. Jeg kan ikke se dig. Okay. Følg mig. Jeg kan ikke se dig. Jeg kan stadig ikke se dig. Vent lige. Prøv lige at logge ud af det. Jeg kan stadig ikke se dig. Hvor er du? Bag dig.
Nu kan jeg se. Okay, vi skal ind i den der, så slutter vi af for i dag. Ind i hvad for en? Ind i den der. Derovre? Det der. Okay. Og så begynder jeg så også ondt i røven. Fuck, det er godt. Så du spænder så meget. Ja, lige røven. Kan du komme over på den anden side der? Har du noget cobblestone? Har du? Nej, har du? Jeg har ingenting. Så hak noget netherrack. Jeg har ondt i røven. 2 sekunder. Shit, man. Jeg skulle lige stå lidt op. Det kunne jeg ikke, det der. Så jeg har 20. Okay, hvor siger du, vi skal over? Vi skal derover på den der. Okay. Nej! Det gjorde du bare ikke. Nej, hvad fuck har jeg gang i, mand? Det gjorde du bare ikke. Mistede vi lige alt. Lige der. Fuck. Det gjorde. Nej. Det gør ikke godt det her. Du bliver nødt til at tage nogle materialer deroppe fra, og så komme ned i neder igen. Hold. Nå, men det skal jeg, altså. For helvede, du havde alt. Nå, ja, alt. Alt. Det var godt, jeg ikke havde vores diamond med. Jeg mistede mit splinter nyt dampsværd. Var det splinter nyt? Ja. Lav lige nogle tools også til mig, ikke? Bare en pickaxe, det er nok. Ej, det var noget lort til dig. Det var den dutten, der den noget lort. Du er en dos. Det var noget lort. Kæft, jeg har lige brugt meget jern, jeg har. Jeg har lige brugt 25 stykker jern. Ja. Nå, det var det kan ske, Lukas. Ja, hvad der kunne ske? Jeg whiner måske også lige lidt. Lad os gætte. Er du her? Ja. Jeg lag. Sådan, er så godt. Jeg kan slet ikke sådan der. Okay. Vi skal derover på den anden side. Lag. Jeg hakker lige noget. Sådan. Hvorfor gik du direkte ud over lige før? Så prøv at glemme at trykke... Shift. Præcis lige. Du er heller ikke så klog, hva'? Nej, har jeg sagt det? Ja, faktisk. Du har sagt, du er den klogeste i verden. Nej, det har jeg så ikke. Nej, det har jeg sgu ikke da. Seriøst, hvis jeg laver det samme nu igen, ikke guys? Okay, hvor er det, vi skal hen? Oh my god, lad mig gøre det. Herover. Hvor er jeg? Skal vi herfra, jo? Så skal vi derover. Ja, flot. Flot, din idiot. Nej, vi mistede også lige alt vores skov. Fuck, ja. Fuck. Kæft. Kom nu, lav så den vej. Hold kæft, det er komisk det her. Inden du gør mig mere sur. Er du sur i forvejen da? Ja. Og hvad, monstro? Nej, Jeg har bare lyst til så meget til at slå dig. det kan jeg ikke godt stå. Bare lige nu, bare lige. Det skulle jo ske før eller siden. Skal jeg vise mine parkour skills? Her. Fuck it. Pas på! Godt ramt, bedste far.
Jeg lægger. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke. Jeg lægger. Wow. Okay, vi bygger lige et hus, eller hvad? Vi går lige ind i den der fucking ting. Vi skal lige op her. Okay, den her episode bliver lidt lang. Ej, hvor var det 19, det der lige før. Det er godt, jeg ikke optager lige nu. Det vil da slet ikke gå godt. Nej, var det ikke lige herovre? Det var det lige der. Sprint for helvede. Ja, her var vi oppe før, jo. Så tror jeg godt, det kan vejen tilbage også. Da. Et lækker. Har du nogle blogs, jeg må få? Altså jeg er allerede oppe, så du kan bare tage mine. Ej, jeg har også lidt. Eller det er dig, der har alt udrustning og svær og alt muligt, og jeg står og kæmper. Det er ikke rigtigt. Her 2 sekunder. Nå, men what the fuck? Lukas. Og min far, der kom ind og ødelagde det hele. Ah, du døde også. Jeg kommer bare lige ned, og så TP'er jeg mig til dig, og så slutter vi episoden. Ja. Jeg lægger en del. TP Minecraft, West Master, Fatman 1998. Okay, men vi vil sige tak for denne gang. Ja, tak for denne gang. Vi ses i næste episode. Ja, og undskyld for den her fail af en episode. Ja, men hey, moin. Hej, moin.